Wow. Bimbo here. Caroline. Har du noget, du skal bære det i? Ja. Kan du åbne? Kan du ikke også have noget? Tak til jer. Tak for jeres nye indkørsel. Tak skal du have. Hej. The grocery. The pumpkin. Pumpkin. This one. And this. Fortnite sister. Yeah, sister. That's so funny. No, that's so funny. Oh. Down here. Down here. First one, do you want me to carry him?
काम क्यों करना over on the side, Cece. Over on the side. The other side of the door. Cece. Do you want to go up so you can see up? There's a ghost, a big spider. So we are going to try to get back. Look! Very well, Cece. Big spider. Wow. It's really big. Look for the size of big spider. You want that spider, Rosemary? Hi, hvad du fik? Har du en lille en med os? Ja. Så I to? Ja. Ej, hvor er I blev du lidt forskrækket? Nej. Altså. Det havde jeg jo håbet, du gjorde. Skal det ikke ned i posen? Ja. Skal du også have noget ned i din pose? Mm. Tak. Tak. Ej, lige måde. Skal jeg sige tak? Tak. Ja, tak. Men vi nu går til at være her. Vi får motorbanen. Okay, vi er lige forbi alt for sent. Okay, hej hej. Det var bare så lukken. Hvor er det, jeg tror, alt for skal se. Og der er ikke nogen, der ringer på. Hey, jeg vil ikke gå der. Men der var ikke. Der er Cece. Vi har jo ikke været. Den der pind, som er altså i gang af hånden til munden. Look, Rosemary. Oh, here you see.
gerade. Ja, habe ich ja. Ja, habe ich ja. Ich bin nur bei.